Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg lave en Snapchat Q&A, og det er den første, jeg nogensinde laver. Og det synes jeg egentlig bare kunne være mega fedt. Jeg har set, at rigtig mange laver det, og det ser bare så hyggeligt ud at få snaps fra sine følgere. Derudover er det altså også lidt mere personligt at få en snap, hvor der er en, der spørger, i stedet for at det bare er noget tekst. Det er mega hyggeligt i hvert fald. Jeg tænker egentlig bare, at jeg vil åbne snapsene og svare på jeres spørgsmål. Okay, og hvis du er ny på min kanal eller ikke har min Snapchat, så hedder jeg idasaukop.yt. Og ja, du er selvfølgelig velkommen til at mig, og du kan altid sende mig snaps. Jeg har den altid åben, så folk kan sende mig. Jeg tænker egentlig bare lige, at jeg vil køre ned, og så vil jeg åbne den første her, som er fra natasha.1nallr. Og jeg er ret sikker på, at det er min halvlille søster. Hej Ida! Hvor lang tid har du været YouTuber? Okay, tak Natasha. Jeg har været YouTuber i... hvor lang tid har jeg egentlig været? Det er nogle år. Sådan 2 år har jeg sådan lavet det sådan rigtigt. Jeg tror, jeg lavede min første video ud sådan julen 2012, men det var i forbindelse med min blog. Jeg har før sådan skrevet skriftligt blog, hvor det også var sådan ret populært. Lige pludselig så fandt jeg ud af, at det skriftlige, det var ikke så meget mig, så derfor så kørte jeg over kun at lave videoer, og det gør jeg sådan mest sådan i slutningen af 2014, starten af 2015, så 2-3 år cirka, tror jeg, jeg vil sådan skyde på, at jeg sådan har sådan gjort det rigtigt. Jeg kan ikke forklare det, men jeg har gjort det siden julen 2012, men sådan rigtig været i gang i et par år cirka. Men jeg tænker egentlig bare at åbne næste snap, og det er fra en, der hedder Tilde. Vil du lave sådan en video sammen med din kæreste, hvor I efterligner sådan nogle cute couples photos? Først vil jeg sige, at det er en mega god idé, du har fået dig, men jeg har bare en kæreste, der ikke er så vild med at være med i videoer, så jeg er ikke lige sikker på, at det kommer til at ske, men det er en mega god idé og mega sødt, og der er sikkert også andre, der har gjort det før, så ja. Men tusind tak for dit spørgsmål. Og nu vil jeg tage den næste snap, som er fra en, der hedder Henriette. Hej Ida, jeg vil bare sige, at jeg elsker dig i dine videoer, og min spørgsmål er, hvad din yndlingsårstid og hvad din yndlingsting ved efterår? Okay, tusind tak. Yndlingsårstid, det må nok helt klart være sommer. Jeg elsker virkelig sådan at gå i sommertøj og shorts og så videre. Men jeg kan også virkelig godt lide sådan efterår, fordi at du har bare efter sådan en lang sommer og gå med shorts, så man er sådan ret træt af at gå med shorts og kjole og så videre, så man er ret glad for at lige pludselig komme i lange bukser igen og sådan noget. Og det synes jeg er fedt ved efteråret, at man ligesom kan komme over i det der striktrøjer og lange bukser og sådan noget igen. Og plus det er også meget nemmere at style ens tøj, når at man har lange bukser og sådan noget, synes jeg. Jeg synes det personligt selv, det er svært at style sommertøj frem for vintertøj, fordi du kan have meget mere lag på lag, når det er vinter. Så det kan jeg rigtig godt lide sådan ved efteråret. Men ellers så er foråret virkelig også rigtig nice, fordi det er sådan lidt overgang til, at du kan have noget lidt koldere på igen. Jeg synes sådan, det er sådan lidt all around, det kommer sådan meget an på sådan... Ja, jeg ved det faktisk ikke helt, men sådan efterår og forår, fordi det er sådan lige mellem vinter og sommer, hvor det kan være sådan ret træls. Og det næste spørgsmål var, hvad min yndlingsting ved efteråret er, og det må nok sådan helt klart være den her hygge, at indendørs hygge, sådan om fredagen, lørdagen, sådan... Ja, det er bare rigtig hyggeligt. jeg kan i hvert fald ikke særlig godt lide vejret, det er jeg sgu ikke lige så stor fan af. Jeg er helt vildt glad for sådan hyggen og sådan noget her om efteråret, også... Og hvad hedder det, også sådan farverne udenfor. Jeg kan rigtig godt lide sådan træerne og sådan, når det kører over i de orange, og man har også sådan lidt mere mulighed for at få sådan lidt orange mørk makeup på, i stedet for bare lyst. Så det er rigtig fedt. Og det næste spørgsmål, det er fra en, der hedder Cecilie. Og jeg tror bare, det her er et billede. Det kan være, der kommer en video efter. Nej, jeg tror bare, det er et billede. Jeg er ikke så god til Snapchat, men vi ser det alligevel. Okay, der står, hvem var din kæreste inden Nikolaj? Og det er lidt svært at sige. Ej, jeg havde en flirt med en inden Nikolaj, men det fadede ud, og jeg kan ikke forklare, hvad der var sket og sådan noget, og det rager egentlig heller ikke hele YouTube. Men ja, jeg havde sådan en flirt, inden jeg mødte Nikolaj, så ellers har jeg ikke sådan rigtig haft nogen kærester. Jo, altså, jeg har været kærester med Frederik, som er min bedste ven engang, men det var ikke sådan vildt seriøst. Det var sådan lidt seriøst. Ja. Det er sådan lidt. Jeg har ikke haft sådan rigtig noget seriøst forhold, inden jeg fik Nikolaj. Plus jeg var også kun 14, da jeg blev kærester med Nikolaj. Så det er sådan, hvor meget kunne man nå at have et vigtigt forhold, eller et seriøst forhold, inden man bliver 14. Altså det kan man selvfølgelig godt, men det havde jeg måske ikke sådan lige. Men ellers sådan, jeg havde en flirt inden Nikolaj, og så har jeg været kærester med Frederik. Og det næste spørgsmål, det er fra en, der hedder Annika. Hvis du selv kunne vælge, hvilket stykke tøj, du sådan undvære, hvad skulle du svære? For eksempel bukser, trøje, PSA.
Wow, hvad skete der lige på den der? Okay, jeg synes, jeg hørte et eller andet PC, jeg elsker dine videoer. Og tusind tak for det. Og hvilket stykke tøj, jeg mest kunne undvære? Det er virkelig, virkelig svært. Jeg vil nok sige strømper, men alligevel, jeg er bare sådan en person, der har strømper på i alle sko. Jeg kan ikke klare at have strømper på i sko, så det skulle nok ikke være det, jeg sagde. Måske er det sådan lidt en hoodie eller sådan noget. Jeg vil da hellere have en t-shirt på, end en hoodie uden noget indenunder. Jeg kan ikke særlig godt lide at have sådan strik på og sådan noget, uden at have en t-shirt under. Så jeg tænker, det er sådan en eller anden hoodie eller sådan noget. Den er sådan meget basic. Ja, jeg ved det ikke. Det er lidt svært. Og den næste snap, det er fra en, der hedder Juliane, og jeg tror bare, det er en tekstbesked, så jeg kigger den lige. Og det er en besked, hvor der står, hej Ida, hvad var det fedeste ved USA-turen? KH Juliane. Og hej Juliane, det fedeste ved USA-turen, det var helt sikkert Las Vegas. Holy, det var en fed tur. Altså, jeg vil så gerne opleve Las Vegas igen. Der er så meget at opleve, der føler jeg. Jeg synes ikke engang, vi så halvdelen af, hvad der var at se i Las Vegas. Så det vil jeg sådan virkelig gerne opleve igen. Det er bare en mega fed by. Der er så god stemning og gode shoppemuligheder. Og bare sådan hele Las Vegas. Det var mega fedt. Det var bare on point. Ja, det var nok det fedeste. Og Grand Canyon, det var virkelig også en god oplevelse. Man tænker sådan, ja, man har set billeder eller sådan noget. Men i virkeligheden, det er bare noget helt andet. Det er helt fantastisk. Altså virkelig. Alle burde tage til USA en dag. Og næste spørgsmål, det er fra en, der hedder Mathilde, og det er også bare et billede, og der står, hvad er det mest pinligste, du nogensinde har oplevet? Eller hvad er det mest pinlige, du nogensinde har oplevet? Okay, det pinligste, jeg nok nogensinde har oplevet, som jeg sådan lige kom i tanke om, jeg har sikkert oplevet mange andre ting, men sådan lige det, jeg kom i tanke om, det var en gang, hvor jeg var på tur med garden. Vi skulle på åløb og sådan noget, orienteringsløb, og jeg skulle skynde mig, og jeg skulle virkelig, virkelig meget på toilet. Og lyset, det duede ikke ind til toilettet eller sådan noget, ja. Så jeg løb bare ind på toilettet, lukkede døren, selvom der var helt mørk, satte mig ud på toilettet, og så begyndte jeg at tisse. Og så kunne jeg bare mærke, at der var pis ud over det hele, fordi at toiletbrædet, det var sgu ikke lige svedet op. Så der sad Ida på 10-11 år og pissede på sig selv. Fuck, det var pinligt. Også bare at skulle forklare det til sine værelseskammerater, det var så mærkeligt. Det var mega pinligt. Okay, det næste spørgsmål, det er fra en, der hedder Apple Forever. Mit spørgsmål er, om du bedst kan lide Kylie eller Kendall Jenner? For at være ærlig, så går jeg faktisk slet ikke op i det der Kylie og Kendall og Jenner og Kardashian og alle de der mennesker der. Det siger mig sgu ikke så meget. Men det må nok helt klart være Kylie Jenner. Jeg kan godt lide den måde, hun lægger mig op på og sådan noget. Det er meget fint. Og næste snap, den er fra en, der hedder Anne Clausen. Hej Ida, jeg vil bare lige spørge, om du har nogle søskende. Elsker dig. Nå, jeg elsker også dig, hvor du sød. Jeg har en storebror, der er lige fyldt 23, tror jeg. Derudover så har jeg to halvsøstre, som er 12 og 9 år, tror jeg. Og så har jeg to halvbrødre på 23 cirka. Og det er sådan på min fars side og min mors side, så det ja. Jeg har vel sådan 5 søskende i alt. En rigtig bror. Og næste spørgsmål, det er fra en, der kalder sig Asse. Og det er bare et billede, men jeg vil alligevel bare lige vise det. Okay, og der står, hvorfor bor din mor og far ikke sammen? Og det er vel et godt spørgsmål. De er skilt, og det blev de i år 2012. Så det er kun 4 år siden faktisk. Det føles som længere tid siden, men ja. Jeg ved ikke, altså jeg har ikke sådan nogen ordentlig forklaring på, hvorfor de ikke bor sammen. Jeg tror bare, de kunne bare ikke sammen mere. De var måske vokset fra hinanden, og altså jeg skulle nok aldrig forestille mig, at de blev skilt. Men i dag, så kan jeg bare virkelig godt se, at det var nødvendigt, fordi de er bare meget to vidt forskellige personer, synes jeg. Og selvfølgelig kan to modsætninger godt mødes og være rigtig godt sammen, men jeg synes bare måske, de er for forskellige, når det er, at jeg sådan ser dem i hver deres moment lige nu, eller hvad man siger. Jeg tror bare ikke, de passer sammen mere, og de er for uenige om nogle ting, og for forskellige holdninger måske også. Jeg ved det ikke, men altså jeg synes, det er meget godt, at de ikke er sammen, fordi det vil ikke gå alligevel. Altså, jeg er glad for det, som det er nu. Men det er bestemt ikke sjovt at være skilsmissebarn. Altså, der er fandme mange ting ved det, som ikke er. Det er altså ikke for sjovt. Det er det virkelig. Og jeg har faktisk lidt tænkt, om jeg skulle lave sådan en snak om skilsmisse eller sådan noget. Om at være skilsmissebarn, fordi måske kunne jeg godt dele nogle af mine tanker med jer. Skriv meget gerne, hvis I vil have det. Og så er vi nået ved det aller sidste spørgsmål, og det er fra en, der hedder Cecilie. Og den vil jeg egentlig bare åbne nu. Hej Ida, jeg elsker din video, og jeg vil godt spørge, hvorfor du startede i Aalborg Garden. Ah, hvor er det sødt.
Jeg tror, det er en af aspiranterne i Aalborg Garden. Ej, hvor er det nuttet. Hvorfor startede jeg i Aalborg Garden? Det gjorde jeg, fordi at min bedste ven Frederik, han spillede der, og så tvang han mig til at starte, og jeg var bare sådan, niks, nul og niks. Jeg skal fandme ikke spille instrument og være mega kikset i form osv. Og i dag, der elsker jeg det. Det er det bedste. Altså, jeg elsker at være i Aalborg Garden. Men ja, det var egentlig derfor, jeg startede. Han tvang mig, og så blev jeg egentlig bare ved. Og så er det selvfølgelig bare mega, mega fedt at være garder, og det håber jeg selvfølgelig også, du synes, og har glædet dig til at få en uniform på, for det bliver bare endnu federe. Men det var egentlig bare alt for min Snapchat Q&A. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide at se med, og jeg synes, det var mega hyggeligt at lave. Det var mega, ja, det var sødt at se, hvad I skriver og siger osv. Men skriv meget gerne, hvis jeg skal lave en Snapchat Q&A en anden gang, og hvad I egentlig synes om videoen. Og ja, så må I bare have det med godt, og så ses vi i næste video. Hej! Bye.